Den her video den handler om forskellen på lufttørret egetræ og ovntørret egetræ til udendørsbrug. Her har vi fået et stykke ovntørret egetræ ind, som har været brugt i 12 år til et udendørsmøbel, som har fået vand sådan gentagne gange. Så det er en virkelig hård brug, og det er ikke nær det. Men man kan se, at her i løbet af 12 år, uanset hvor meget olie man har givet den, så bliver den ligesom sådan porøs, den flækker op, det bliver ligesom gær, og den bliver let. Og selvom det her det er en ret stor dimension, så er den altså færdig allerede efter 12 år. Det her nede, det er lufttørret egetræ, og jeg ved, at det her det er minimum 5 år gammel, for det er en model, vi ikke laver mere, og jeg har været ude bagved at hente den. Og her kan man simpelthen se og høre, hvordan træet er sådan helt frisk, når man lige skraber ind under de alger, der er. Lufttørret egetræ, det har simpelthen en fantastisk modstandsdygtighed over for råd og svamp, som ovntørret egetræ ikke har. Og det er derfor, det er så utrolig vigtigt, at når man laver udendørs konstruktioner, at man ikke bruger ovntørret egetræ, men lufttørret egetræ.